Jeg er klar til at snakke fynsk. Ja, det skal vi da. I aften skal I jo stå på den største europæiske musikscene. Hvis I var sportsfolk, så havde I jo ligget i jeres seng nu og restitueret. Lader I op med samme seriøsitet, som hvis I var sportsfolk? Jamen, det er utroligt hårdt at være musiker. Det er der ikke noget at sige til, andet end at... Altså ikke nogen alkohol hernede, for eksempel? Iskolde garderober. Ja. Privatkiler og musik. Nej, det er underligt. Her i sidste uge, der blev vin, det blev fuldstændig tørt. Jeg tror, det var alle svenskerne derude. Ja. Og ikke købe noget. Nej. Og ikke noget røg. Ikke nogen, der ryger. Og er du cigaretter? Jo, jeg ryger så meget. Ja. Jeg synes, det er faktisk en. Ikke glemt. Det er jo en af de få steder i Europa, hvor man godt må ryge. Ja. Det er faktisk rigtigt. Selvom de lige har ændret det lovgivningsmæssigt, det blev ændret i 2016. Men altså, jeg tror, at det er med, at vi skal ikke ligge flat inden. Vi skal simpelthen bare have glæde og energi hele tiden. Ja. Det er ligesom det, der holder os i gang. Altså, det er vores gang og løjer. Men vi er gode til at gå tidligt seng, når det gælder. Ja, det er det faktisk. Derfor det er så fedt at have sådan nogle fra Danmarks Radio med, som siger, nu skal I altså ikke se. Fri for at bruge hovedet over hovedet. Jeg læste et sted, at bøsserne er vilde med jer hernede. Hvad med pigerne? Jamen altså, skal vi hive frem i den gode gamle Tinder-profil? Nej, det er ikke om lige, vi vender skærmen. Det har vi jo ikke haft så meget tid til endnu, synes jeg. Det er utrolig hårdt at være musiker. Jeg har ikke tid til noget som helst. Jo, men I har vel ikke haft tid til bøsserne, han har sagt. Og ikke pigerne. Jo, men vi har jo tid til dem, der gerne vil snakke med os. Vi har snakket med alle. Det er lige meget om, de er homoseksuelle, eller hvad de er. Ja, det er altså. Så dem, der kan lide os, dem snakker vi med og tager selfie med. Og skriver en abstrakt. Og der er bare vildt mange homoseksuelle hernede. Altså, det er bare en... Hvem var det mødt fra Copenhagen Pride, som sagde, at det var Homo Christmas? Så det er jo derfor, vi har brugt meget tid på at snakke. Er vi så julemanden? Ja! I har et kampråb, som I skal I bruge det, inden I skal på scenen i aften? Ja, det er også gerne. Den virker jo ikke. Ja, det er første gang. Må vi have lov at se det? Ja, jeg skal lige have solbriller på, ellers får jeg simpelthen så ondt. Ja, det er meget lyst. Det er meget lyst. Uha! Altså, er du klar? Er det på min hukke? Ja. 1, 2, 3, 4. Huuuuh!